Jeg er så inde i aliens hule, og jeg vil nu prøve at trænge dybere ind på aliens territorium. Jeg ved ikke helt, hvem denne åndsforsynede idiot er, men det vil vi prøve at finde ud af. Men ikke i dette afsnit. Okay, jeg vil filme alien. Tydeligvis mediterende. Der er ingen tvivl. Og se, nu ser vi igen frekvensen til at kunne hoppe i det intragalaktiske medium. Og så er der den æbekat der. Hvad laver han? Æbekat. Jeg er simpelthen bare fanget i det indre århundrede. Og alien hopper stadigvæk. Den er ikke slags brænde. Og så kommer ævekatten igen. Hvad sker der med den åndsforspottede æve? Jeg tror, den kritiserer sig ind på aliens område. Det er en farlig ting at spøge med. Og nej, jeg tror faktisk... nej, det kan udvikle sig til en slåskamp, det. Nej. Det gør det, udvikler sig til en slåskamp. Den forsnottede abe virker meget, meget forvirret. Men aliens stopper godt og siger, træk vejret dybt og del til de. Nej, den springer på vej! Hjælp, jeg er død!